interdimensionel rejseselskab byder dem velkommen på en subsonisk rejse til den 4. dimension. Vi beder dem spænde deres sikkerhedsbælte og gør dem opmærksom på, at der kan opstå turbulens og en mild grad af verbalistisk vanvid og tungt udflippede bileskapader. Vi forventes at ramme dimensionsportalen om få øjeblikke. Martin Garnett er jeres guide på turen, og han vil lede jer sikkert igennem neonlys, røgslør, ormehuller og automatiserede fusionskanoner, når vi om lidt ankommer til vores destination. Røven af 4. dimension.